Nej, det gør du ikke. I den clam story. Hey YouTube! I er det bare nogle pølser alle sammen. Ej, det mente jeg ikke. Det må jeg undskylde. Det mente jeg ikke. Ja, tak for lort. Jeg er ligeglad. Ja. Sniper. What the fuck? Han er fuld... Han er fuld invisible. Det er noget. Du ved sgu da ikke, om jeg rammer deroppe, sniper. Oh, ballistic! Damn, hva' Nikolaj? Nej, ikke copyright, det må man ikke. Var det copyright? Var det copyright, det der? Hvad var nederen? Hvad var nederen? Boom. Hvad er det? Fucking ond. Jeg kaster bare en bombe op til ham der, så bare boom. Det var ikke så effektivt, som jeg troede, det var. Jeg er så glad for, at jeg har fået det her på film. Jeg fik lige... Damn. Men YouTube, jeg tror, at jeg kommer til at filme noget World of Warcraft, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i det. Pas på med at sige noget, nej. Kan være der nogen... Og jeg er level 90, hvis I bare lige sådan lige vil vide det. Jeg redder lige mig selv der, man. Så døde du. Ej, sådan en noob, mand. Jo. Så kom her. 2 sek.